En af de ting, vi går og laver, er jo blandt andet, at hun følger mig, hvilket I har set på nogle af videoerne. Da Kai hun kom her i huset, der var det sådan, at hun havde det med at sætte sig ned i haven, eller gå et andet sted hen, og synes, at hun kunne godt finde på noget andet. Jeg kunne sådan set gå rundt, som jeg havde lyst til. Hun havde ikke travlt med at skulle følge mig. Og lige præcis det karaktertræk er sådan lige tanden for selvstændigt til, hvad jeg har brug for. Så derfor, da Bravo han sådan helt naturligt begyndte at følge mig, fordi jeg havde godbidder i lommen, så valgte hun naturligt at gøre ligesom Bravo. Og det er jo det stærke i at have en anden hund. Her 1,5 uge efter, der får hun stadigvæk godbidder, når hun følger efter mig helt automatisk. Der er ingen kommando, det er ikke en øvelse, det er ikke noget, jeg forlanger af hende, men når hun gør det, så får hun ros for det. Så laver vi jo den her navnegenkendelse også. Det er til gengæld en øvelse. Den munder ud i kontaktøvelsen. Hele den første uge har jeg givet Kai noget hjælp. Når hun havde svært ved at søge opad, så har jeg holdt godbiden her. Den hjælp er forsvundet efter den første uge. Nu er forventningen, at hun selv må søge op, fordi hun er blevet så rutineret i øvelsen nu, at det ikke er noget problem. Hun kan godt selv finde ud af at søge op. Mine forventninger er jo naturligvis steget, fordi hun kan den her navnegenkendelse så fint, som hun kan nu. Det betyder også, at vi faktisk er rykket ind i den kategori, der netop hedder kontaktøvelse. Så når vi laver øvelsen nu, så er det en decideret kontaktøvelse. Der er bare ikke distraktion på endnu. Det bliver det næste skridt. Når vi laver navnegenkendelsen, så bruger vi jo faktisk hundens navn som en kommando. Det lyder ikke så pænt, og på sigt så er hundens navn jo ikke en kommando. Men det bliver den lidt til her i starten. Når hunden så har fået lært, hvad øvelsen går ud på, og kan øvelsen sådan som den er færdigtænkt, så kan vi begynde at koble en kommando på. Og det vil så være den kommando, der bliver til den færdige øvelse, når hunden kan fuldstændig, hvad det er, vi forventer, at den skal kunne. Det vil sige, mit fløjtesignal for at komme hjem, eller min kommando for at komme hjem, det kan være kom eller her. Det vil først blive indført, når min hund fuldt kan hjemkaldet. Det er vigtigt at sige, at vores kommandoer skal være tydelige. Hunden må aldrig nogensinde kunne tage fejl af, hvad det er, vi forlanger af den. Dertil så har vi roseordene. Roseordene er nogle af de vigtigste i det her med træning. Fordi det er der, hvor hunden finder ud af, at den har gjort nøjagtigt sådan, som vi tænkte, den skulle gøre. Og det er det, vi bygger videre på. Roseordene skal altid være de samme. Jeg har det personligt med, helt uden at tænke over det, så snakker jeg en hel masse til min hund. Så jeg bruger en regn af roseord i princippet. Men jeg har altid et, som jeg bruger konsekvent i træning. Og det vil altid være det første, jeg bruger. Det er det mest punktlige ord, jeg bruger under min træning. I forhold til øvelsen med hjemkald, der har der i sidste uge, altså lige inden hun blev 9 uger, været et par sløve dage. Jeg tænker, hun har været meget træt, fordi hun har haft nye rammer, hun skulle forholde sig til. Der er sket en hel masse, fordi vi har børn og har en hverdag, der skal køre. Og det lagt sammen gjorde, at hun bare ikke var på i et par dage. Der sov hun stort set det meste af dagen. Så derfor fik vi ikke lavet super meget. Dertil havde jeg også haft introduceret juletræssøget. Så der var mange nye ting på én gang. Det gjorde også, at hun havde også efterfølgende nogle lidt trætte dage. Jeg kunne lave lidt mere med hende, men det var som om, jeg kunne ikke forlange det ekstra af hende. Så hjemkaldet har jeg faktisk ikke lavet ret meget af i sådan cirka en 4 dages tid. Fordi jeg forsøgte ude i haven en gang imellem, når lejligheden bød sig, at kalde hende hjem. Men når jeg så kaldte hende hjem, så var der ikke den der spontanitet på samme måde. Den var der en gang imellem, men den var ikke konsekvent. Og jeg ønsker, at når jeg kalder hjem, så er spontaniteten konsekvent. Og den er der uanset, hvor hun er i hendes hoved, så skal hun være konsekvent med at løbe. Hvis ikke hun er der, så lader jeg bare være med at træne det. Fordi jeg har den forventning til hende, at hun skal løbe hen til mig. Nu har hun fået lov til lige at gå de dage her, uden at lave den øvelse.
Og så her i går, der forsøgte jeg igen. Det passede så med, at hun fik sat sig på græsplænen, og jeg fik held til at gå lidt væk. Det er ikke så ofte, jeg gør det mere, fordi hun er blevet rigtig god til at følge efter mig. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Det vil jeg rigtig gerne have. Men når man så gerne vil øve noget hjemkald, så er det lidt svært, når hun er glad for at følge efter, og så rent faktisk få trænet det her hjemkald. Men det lykkedes. Så lige præcis der fik jeg held til lige at gå nogle få meter fra hende, hvor hun kiggede på mig, konstaterede, hov, jeg glemte at følge med. Og så kom hun styrtende hen, og det brugte jeg til mit hjemkald. Så passede det med, at det lige præcis var sådan en af de dage, hvor hun blev ved med at sætte sig i græsplænen, og jeg kunne blive ved med at gå længere og længere væk, fordi hun sad der i længere tid og var lidt distraheret af noget andet. Og for hver gang jeg satte mig ned på huk og bare ventede, så kiggede hun på et tidspunkt på mig. Jeg kunne se på hende, at hun ville til at sætte i spæn, og jeg kunne se, at hun begyndte at sætte i spæn, og så var det lige præcis der, jeg kaldte. Og det var lige præcis der, jeg fik forstærket mit hjemkald igen. Noget vi altid skal huske, når vi har de små hvalpe, det er, at hvis de fejler, så er det fordi, vi har lavet en fejl. Vi har givet dem muligheden for at kunne fejle. Og derfor må man heller ikke straffe en hvalp, fordi den gør det, den bedst kan. Og hvis den ikke får gjort det rigtigt, så er det fordi, vi har fejlet, eller vores opsæt er forkert. Der skal være fuldstændig klare linjer for, hvad det er, vi forventer af hvalpen. Og derfor er det så vigtigt at gøre tingene så basalt som muligt med hvalpen, og gøre det i nogle rammer, der gør, at den har mulighed for at få succes hver gang. Hvis den ikke kan få succes, så skal vi lave rammerne om. I dag har jeg startet øvelsen med godbidkast op ude i vores væksthus. Sidste år har vi haft brugt garagen, men da den er optaget til noget andet, så er det væksthuset, jeg bruger. Det gør også, at det er et rum med lidt flere forstyrrelser, og det skal jeg selvfølgelig også have med inde i min vurdering af øvelsens rammer. I dag der regner det, og det betyder, at der er en vis mængde larm ude i væksthuset, når det er, vi træner. Og det kan faktisk også godt være meget forstyrrende, specielt under sådan en øvelse her, hvor det for hvalpen godt kan være vigtigt at kunne høre, hvor godbiden lander, for at styrke den i, der ligger noget derude, et sted, som jeg skal finde. Dertil skal Kari jo også lige finde ud af, hvad er det her for en ny leg. Og den her leg er ikke nem. Hun er vant til, at der sidder en godbid i min hånd, mellem mine fingre, og det er der, hun kan finde den altid. Nu skal hun lige pludselig finde ud af, at den godbid, der plejer at være i min hånd mellem mine fingre, nu bliver kastet. Og den er ikke nem for hende. Hun er meget fokuseret på min hånd lige nu. Så min opgave først og fremmest bliver at lade hende finde ud af, at den her godbid, den bliver altså kastet ud. Og det er der, hun skal finde den, når det er, at vi laver den her øvelse. Nu er det så heldigt, så opsættet ved øvelsen er, at hun skal sidde mellem mine ben. Det vil sige, jeg sidder lidt som sådan en rygsæk hen over hende. Det betyder, at den her øvelse starter ikke som nogle af vores andre øvelser. Og derfor lige snart hun finder ud af, at når hun sidder sådan med mig som rygsæk bagpå, så er det fordi, jeg kaster noget til hende. Men det tager lige lidt tid for hende at forstå, at det er det, der sker. Nej.
introduktionen af godbidkastet for Kari her i dag, der fik jeg lavet nogle elementære fejl, fordi det er ved at være noget tid siden, jeg har lavet den sidst, og den sidder heller ikke på ryggraden af mig endnu. Jeg glemte lidt mine kommandoer undervejs. Jeg fik rodet rundt i, hvornår man gør hvad, og hele billedet blev lidt mudret. Så undervejs, der revurderede jeg lige, hvad det var, jeg gjorde. Stoppede simpelthen op, bare lige lod hende gå lidt. Og så tænkte jeg lige ved mig selv, hvad er det, jeg er ved at lave? Hvad er det, der er meningen, jeg skal gøre? Hvordan gør jeg det? Så fik jeg Kari hen igen, og så startede jeg forfra. I dag, der havde hun stort set kun synet at gå på, fordi det larmede derude på grund af regnen. Og fordi mine godbidder er bløde, så de siger ikke en lyd, når de lander. Derudover så er de meget små, hvilket gør, at de også var svære for hende at følge. Fordi over halvdelen af kastene så hun ikke. Og det er min fejl, og det er noget, jeg skal revurdere til næste gang, at det må ikke regne. Fordi væksthuset er de eneste rammer, jeg har at træne i lige nu. Næste gang, også selvom det ikke regner, så tager jeg nogle større godbidder med ud, som er hårde. Ulempen ved de her godbidder er, at jeg ved, de er gode. Jeg er i tvivl om Kari synes, de er bedre end de bløde godbidder, jeg har. Og det gør, at hun vil måske få en tendens til at snuse mere rundt ude, hvor godbiden er kastet, end hun har lyst til at komme hjem til mig. Det er noget, jeg kun kan finde ud af ved at prøve øvelsen med det opsæt. Hvis det er sådan, at hun finder godbiden, der er kastet, bedre end det, jeg har tilbydet hende inde ved mig, så skal jeg sørge for hurtigst muligt at få fat i noget, som er endnu bedre end det, jeg lige har kastet. Og det er vigtigt, fordi hun skal forstå, at når hun har været ude og finde noget, så skal hun hurtigt hjem til mig igen. Det her er opstarten på at lære hende apportering. Og det jeg ønsker at lære hende er, at hun skal løbe ud, finde det hun skulle finde, komme hurtigt hjem igen. Det er det godbidkastøvelsen essentielt set går ud på. Og her giver vi ikke en apporteringskommando, fordi det her er ikke den færdige apporteringsøvelse. Den færdige apporteringsøvelse er, at hunden sidder i ro ved siden af dig. Den ser noget, der falder. Du sender den. Den skal løbe lige ud. Den skal finde noget. Den samler op med det samme og kommer hjem med til dig, afleverer og måske endda sætter sig pænt ved siden af dig igen. Så at sige apport ved en øvelse, hvor den skal løbe ud efter en godbid, spise den, og så skal den løbe tilbage igen, det er ikke en apporteringsøvelse. Det er ikke den færdige øvelse, og derfor kobler vi ikke apporteringskommandoen på. Her har jeg det i stedet for med, at jeg siger værsgo. Ordet værsgo er en kommando, jeg giver under stort set alt, hvad jeg gør med hunden. Det vil sige, det er egentlig bare en kommando, der siger, værsgo, gå ud og gør det, som du har lyst til. I det her tilfælde ved jeg, at hvalpen har lyst til at gå ud og hente den her kastede godbid og spise den. Så derfor kan jeg godt bruge værsgo. Og hvorfor kaster jeg så ikke en dummy til hende i stedet? Grunden til det er, at det at bære noget i munden er endnu et element i apporteringstræningen. Jeg ønsker ikke at have et forstyrrende element inde i min træning af, at jeg ønsker, at hun bare skal løbe hurtigt ud, hurtigt hjem, og de to løb skal foregå i lige stræk til og fra. Ved så at pille dummyen ud, så får jeg fuldstændig den rene øvelse. Så kobler jeg dummyen på senere, når det er, hun er klar til det. Så. Er det det, du gerne vil? Okay. Det har regnet i dag, så vi skal lige tage højde for, at juletræet det er vådt. Hun er ret lille, så det der med at udfordre hende med regn og så videre, det er ikke det, vi gør endnu.
Nu vil hun meget gerne selv søge, men jeg er også godt klar over, at jeg skal begrænse det lidt, fordi oplever hun, at hun bliver våd i den her alder, så er det ikke sikkert, at hun synes, det er fedt at blive ved. Det er egentlig først, når de bliver større, så har jeg ikke noget imod at tage dem ud i sådan et vådt juletræ her. Men lige nu er jeg stadigvæk lidt påpasselig med det. Det skal være en god oplevelse hver gang. Lige nu kaster jeg kun lige den forreste del af juletræet her, som er lidt mere åben end den bagerste del. Og det er netop også på grund af det her med vand. Så prøver vi igen med godbidkast. I dag der har jeg taget de her til at smide ud, som hun så skal hente. Og så har jeg også de sædvanlige bløde godbidder til at ruse hende med, når hun kommer tilbage. Størrelseforskellen er således. Sådan der. Det var godt, lille pige. Ja, det var godt. Ja. Så må vi se, hvordan det går. Jeg vil lægge ud med en kort afstand, fordi det var det, vi gjorde i går. Der er ophold i regnvejr i dag, så det larmer ikke for meget. Værsgo. Og der venter jeg bare på, at hun har snust af, fordi nu er godbiderne, jeg kaster, så gode, så hun vil gerne finde mere. Og i det hun er vant til søgeøvelser, så er hun også overbevist om, at hun kan finde nogle flere. Så vi kan prøve igen. Ja, dygtig pige, så god. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Nu kan jeg prøve forskellen, for hun har fået de bløde godbidder, når hun kommer tilbage nu. Nu kan jeg prøve at give hende nogle af dem, som jeg smider ud, fordi de er bedre end de bløde. Værsgo. Hey! Kai! Ja, du er dygtig! Ja, du er dygtig! Ja, du er flot! Ja, du er godt! Ja, du er godt! Normalt vil jeg ikke sige noget til hende derude, men nu er hun lige ved at rende af med kameraet, så derfor giver jeg hende lige en lille opmuntring til at tage kontakt til mig. Hej, lille pige. Ja, hej skat. Hej. Det er jo godt, pige. Prøv igen. Værsgo.
i hvert fald fundet ud af, hvad godbidkastet går ud på. Så kan det godt være, at det ser lidt sløvt ud, at hun både snuser rundt ude i området, og hun sætter sig ned, efter hun har samlet op og sidder og spiser, før hun kommer hjem til mig. Hun kommer heller ikke særlig hurtigt hjem til mig. Det er kun et spørgsmål om gentagelse og tid. Og så handler det om at skrue på godbiderne på en sådan måde, at det bliver attraktivt at komme hjem til mig. De her tørre godbidder, som jeg bruger, de er fra Karnilov. De dufter afsindigt godt, og Kari er rigtig, rigtig glad for dem. I går der viste jeg, hvordan jeg kastede dem ud, for hun fik ideen om, hvad det var, hun skulle hente. Og i dag, der vil jeg faktisk bruge dem til, når hun kommer hjem. Fordi nu er det på tide, at hun finder ud af, at hun skal hurtigere hjem. Så rykker vi lige numsen. Værsgo. Kai! Dixi! Sådan, hvor du god! Dixi pige! Værsgo. Dixi! Hvor er du god, skatterpige! Hvor er du god! Dixi pige! Ja, du er godt! Ja, du er godt, hvor er du god! Ja, du er godt! Henne skal der flere! Henne er godt at komme her, det! Ja, det er godt! Henne! Henne! Kom. Det var godt. Værsgo. Giv prik igen. Giv prik igen. Hej. Ja, det er godt. Værsgo. Ja, det er super! Det var flot! Hvor er du god, skatterpige! Ja, hvor er du god, skatterpige! Det var godt! Sådan, det var godt! Hvor er du god! Ja, du er dygtig pige! Henne! Og det er den måde, jeg udnytter, at hun tager en egen beslutning om, at det er sjovere at komme hjem til mig. Og det gør lige så snart hun har samlet godbiden op nu, så beslutter hun sig for, der er noget bedre hjemme med mor. Jeg skynder mig. Og det er lige præcis den reaktion, jeg også ønsker senere, når det er, at hun skal abortere. Så skal vi bare gøre det i noget tid. Så holder jeg hende jo også tilbage, og det er ikke super præcist lige nu. Jeg vil gerne, at hun søger den godbid lige nu og skal springe frem mod den. Hun må selvfølgelig ikke presse for meget mod mine hænder, men om der er et lille pres lige nu, det gør ikke noget. Senere så fjerner jeg det pres ved, at jeg holder hende tilbage lidt længere tid, sådan at hun faktisk slapper mere af. Og så er det, at jeg ligesom udløser hende ved at så sige, værsgo, eller ja! Ja, det er godt, det er Dixi! Ja, det er Dixi!
Vi har lige haft et ordentligt skybrud, først med regn og så med blandet regn og hagl. Og nu skynder vi os lige ud i det, fordi nu har vi de store vandpytter rundt i gårdhaverne. Og det tordner lidt, og det lyner lidt. Så det er super godt, ikke også? Ja, det er god tilvænning. Ja, det er det. Det var godt, skattepige. Du er dygtig. Ja, du er dygtig, pige. Super. Ja, du er så god. Skal vi gå ind igen? Hvad? Så vi ned i en stor vandpyt også. Ja, hvor er du god, skattepige. Ja, det er godt. Er du med? Er du med? Ja, hvor er du dygtig, pige. Ja, det er godt. Super. Hvor er I gode? Hvad? Du er dygtig. Sådan. Super, pige. Ja, det er godt. Annika har haft skrevet til mig her på min kanal, hvor hun spørger om hvalpens forhold til resten af familien, om der er nogle tricks der, i forhold til hvordan familien og folk udefra, de omgås hvalpen, eller om det er nok, at Kari ved, at jeg er den primære træner. Og så spørger hun også, om det er mindre vigtigt, hvad andre mennesker gør, også selvom det, de gør, skulle være modstridende med min træning. Generelt har vi et meget strengt regelsæt egentlig. Vores drenge er jo vokset op med, at vi har hund på den her måde. De har aldrig kendt andet. Så der har ikke været pludselige regler, der har skulle introduceres. Det har været naturligt for dem, fordi sådan har det altid været. Vi kan jo se, når der er legeaftaler her i huset, at andre børn nogle gange har lidt svært ved at forstå de regler, vi har sat op, fordi de er vant til noget andet. De er vant til hunde, man leger med og kaster pind til og kaster bold til og generelt kan være vild omkring. Og det får de ikke lov til her. Hvis vi fornemmer, at det er nogen, som ikke kan finde ud af den måde, som vi er nødt til at have hund på, så lukker vi vores hunde væk. I forhold til resten af familien, der har vi 2 i familien, der har det med at medbringe godbidder. Og det må de også meget gerne. Vi godkender altid godbidderne først. Også i forhold til, om det er nogen hunde, der skal have med det samme, eller skal have senere, eller hvordan vi lige dispenserer dem. Som regel får de lov til at give hundene nogle af de her godbidder her, de har med sig. Og hundene ved også godt, at der er lige de her 2 her, der kommer med godbidder. Alle, der kommer her i huset, kender vores regler. Der kan godt være nogle tilfælde, hvor det glipper lidt, men så er vi dem, der minder folk om, hvad det er for nogle krav, vi har. Og selvom de skulle være i færd med at gøre noget forkert, så stopper vi dem faktisk. Så har vi i forhold til, når vi møder folk uden for huset. Her er vi egentlig også ret klare i forhold til det regelsæt, vi har sat op med vores hunde. Folk får udenbart lov til at hilse. Hvis det er børn eller unge mennesker, så har vi det med lige at fortælle dem, hvordan de skal nærme sig hunden og begynde at snakke med den. Altså at man ikke kommer med hånden oppefra, men at man tager hånden og så klapper på frontpartiet og klør lidt på halsen. Det har de fleste fin forståelse for, at det er bare sådan, at hvis de gerne vil snakke med vores hund, jamen, så er det det, der skal til. Og det gør de gerne. Der er ikke nogen skrubler der. Så har vi haft mødt folk med de her hunde, der har en forventning om, at de skal hilse på alt og alle, de møder. Man skal selv vurdere sin hund, og man skal vurdere det behov, man selv har på dagen. Og er der ikke behov for, at ens hund møder den hund, jamen så er der ikke nogen grund til at sige ja. Det er dig, der har ansvaret for din hund, og for at den føler sig tryg. Og i nogle tilfælde, der kan man bare mærke, at det vil måske ikke være den bedste situation for ens hund. Og det vil sige, så fjerner vi os simpelthen. Det er det samme, hvis det nu er, at der er en flok af hunde, der er ved at lege. Bliver det for meget for vores hunde, jamen så er det os, der skal fjerne os, fordi vi skal ikke fortælle andre, hvordan de skal gøre med deres hunde. Det er sådan set bare os, der siger, at det her det er grænsen for, hvad min hund skal udsættes for. Hvis der er nogle gæster, der påbegynder noget leg eller andet, som er i modstrid med, hvad du ønsker, at din hund den skal lære, og du egentlig ikke er interesseret i, at det her er noget leg, der skal ske, jamen så skal du stoppe vedkommende. Du skal aldrig være tilbageholdende med dine krav, fordi det er din hund, og det er dig, der har ansvaret for træningen. Og du har også en pligt til at beskytte din hund så vidt muligt. Jeg har set hunde, der er ødelagt på netop det her med, at der ikke har været sagt nej i tide.
Og det er super ærgerligt, fordi de her hunde her, som måske var ment til markprøvehunden eller noget andet, de bliver det aldrig. Så det er super vigtigt, specielt i de her tidlige stadier her, og frem til at hunden er voksen, at der ikke sker noget, som der ikke skal ske. Der er det bedre, at man er lidt ekstra påpasselig, og så strukturerer tingene rigtig meget, og sørger for at lave en masse aftaler, der gør, at alting er planlagt, man kender alle, alting sker under ordnede forhold. I forhold til, at man får sagt ja til for meget, som man faktisk ikke havde styr på, og som derfor går ind og ødelægger noget af det, man har lagt i hunden. Nu er det sådan, at hunden har selvfølgelig dig som primær, og den kan ikke som sådan ødelægges. Selvfølgelig skal folk ikke stå og håndfodre godbidder i lommen, og det er også en ting, vi siger til folk. I skal ikke give min hund godbidder. Og det er der nogen, der har virkelig svært ved at kapere, men vi mener det, fordi vores hunde har brug for at lære, at godbidder, det er noget, man arbejder for, og godbidder, det er noget, der kommer kun fra os. Når det så er sagt, så er det sådan, at når min mand ikke er hjemme, så skal jeg kunne styre hans hund, og når jeg ikke er hjemme, så skal han kunne styre min hund. Så vi øver en lille smule hjemkald og en lille smule gåtur og ting og sager med hinandens hunde, men det er meget, meget let. Det handler egentlig om, at vi selv står for træningen af vores egen hund, og så når hunden den er klar inden for noget, jamen, så en gang imellem, så kan den anden part finde på at spørge, jamen, når du ikke er hjemme den dag, er det så okay, at jeg lige gør sådan? Og så er det fint nok at gøre det. Det er en rigtig god aftale, og det sikrer, at vi kan styre hinandens hunde. Det vil aldrig blive det samme. Altså for eksempel med Bravo der, så lystrer han ikke mig lige så godt, som han lystrer Ole, og sådan vil det altid være. Jeg har lige taget en lille video her, som viser en meget god hverdagssituation. Det er vores yngste dreng, der er ved at samle legetøj til Kari, fordi han synes, at hun skulle simpelthen have det hele over på sit tæppe. Hvad er det her for noget der? Jeg tror, det er hunde, der har bidt noget i stykker, skal. Må jeg få den? Hey, det var jo tulipanblad. Hjælper du hende lige med at samle det hele sammen? Hvis hun ligger med noget, så skal du lade hende ligge med det. Ja. Ikke? Det er hun på bunden. Vores yngste dreng elsker vores hunde. Og han er sådan en, der ligger og putter sammen med dem, og krammer dem, og kysser dem, og han kan slet ikke lade være. Lige nu har Kari en alder, hvor det er ikke altid godt for nogle af parterne. Lige nu holder vi øje med, at han ikke er for voldsom over for hende, fordi han har det med at gribe fat og holde hende fast. Og han har også en gang imellem de her 3-årige udfald med, at man skal lige prøve af, hvad sker der, hvis jeg nu sparker lidt, eller hvis jeg nu slår lidt. Og det er ikke, fordi han gør det hårdt, men han forsøger lige at så se, hvad der sker, og vi er meget efter ham med det. Og vi holder altid øje med, hvad det er, han laver. Nu er det sådan, at der er som regel en af os, der er sammen med Kari, så vi ser altid, hvad det er, der sker, og derfor kan vi snakke med ham om det. Og rigtig mange tak for spørgsmålene. De er meget relevante, og jeg kan godt forstå, at det er nogle spørgsmål, der er der. Det er ikke alting, jeg går og gør, som jeg tænker over. Der er også nogle ting, der bare er blevet så meget en del af hverdagen, så det er ikke noget, jeg ser som noget. Og der er det rigtig godt, at der er nogle ting, som I ser eller tænker over, som I så kan spørge mig om. Og det synes jeg bare, I skal blive ved med. Det er rigtig fedt. Tak.